Er du også træt af at skifte slidedele? Store bedrifter bruger hårdmetal, fordi de kan betale sig. Her har vi for eksempel en 10-furet kuhnplov, hvor vi har leveret skær og spidser og forplovskær. Her har vi et nyt kuhnskær, og på ploven sidder der et kuhnskær, der har kørt 250 hektar, og det kan man ikke se. Her har vi en ny kuhnspids, og her har vi en spids, der har kørt 250 hektar. Og prøv lige at se sammenligningen. Prisen for hårdmetaldele er cirka 5 gange dyrere end almindelige dele, men holder så også 7-10 gange længere. Vi kan også hjælpe dig med hårdmetaldele til Hors, til Kuhn, til Kögerling og til Lemken. Med hårdmetaldele fra Importex kan du bruge tiden i marken og ikke på værkstedet. Vil du også reducere dine omkostninger, så kontakt mig, og vi finder en god løsning til dig.